Det er fordi de bliver savlet. Hvad hilser Danmark? Jeg er jeres oberst. Dronningen er desværre gået hen og blevet kørt ned. Det var rigtig sørgeligt, men sådan er livet. Nu til nytårstalen. Skolerne her i landet er blevet udsat for total forvirring. Der er blevet flyttet rundt på elever, og ting er blevet slået sammen. Skoler har endda fået nyt navn. Det kan måske nogle gange skabe forvirring for folk, når de snakker. For eksempel, hvis de nu gik på en skole, der hed Rudolf Steiner-skolen. Den er måske skiftet navn til, ja, for eksempel Ostskolen. Så siger de jo, jeg går på Rudolf Steiner-skolen, men kommandanten går på det og siger, nej, du går på Ostskolen. Så nogle forfærdelige forvirringer kan jo finde sted. Ja, det er godt. Herhjemme i Danmark er der også sket. Der er en gamle milliardær, i landet Hansen, er død. Ham der er med skibsværftet. Folk har mange navne. Ja, er død, og nogen må tage hans penge. Det blev så desværre hans datter. Gud, det var militæret. Amen. I verden har der så været præsidentvalg. Det blev Obama den sorte skid. Ja. Der er for lidt våbenlov. Den der lovlov der, den er simpelthen ikke godt nok. Der er for lidt våben i den lov. For Obama. Han vandt jo. Det er jo fordi der kom en katastrofe tsunami og ødelagde en kyst et sted. Mange mennesker omkom og blev såret. Vi er alle meget kede af. Det går også lidt langt, ja. Jeg skød ham jo i eftermiddag. Ja. Fremtiden ser nu også lidt lyser ud, som man siger. Grund af al denne teknologi, der er kommet. Det kan måske også standse denne polar for at smelte og simpelthen overskylde os alle med vand. Og så er denne Felix Baumgart, denne svenske homoabe, som synes han absolut vil flyve op i rummet med en meget mærkelig banan. Efter det, ja, han hoppede ud, undskyld mig lige, der var lige en mærkelig abe, der var sjov. Men ja, han ville gerne hoppe ud fra rummet i en ballon. Denne ballon, den var meget moderne, som man siger. Han har hoppet ud, og han klarede, at han røg igennem lydmuren. Det kunne måske ende med at blive en fremragende taktik fra militæret. Jeg har ikke så meget andet at sige, fordi dronningen var mere talende end jeg. Gud bevare Danmark.